Maginon IPC2, det vandtætte udendørs IP-kamera, som holder øje med dine ejendele, når du ikke er hjemme. Maginon IPC2 egner sig perfekt til overvågning af entréområder ved huse og lejligheder, arbejdspladsen, værksteder, forretningslokaler eller park- og udendørsanlæg. Da kameraet efter eget valg kan forbindes til din computer ved hjælp af LAN eller VLAN, kan Maginon IPC2 anvendes næsten helt uden begrænsninger. Uanset om du er på ferie, på en restaurant eller er blevet inviteret til en fest, kan du til enhver tid kaste et blik på dine egen dele, og det er med en opløsning på 640 gange 480 pixel. Kameraet råder over 24 infrarøde LED'er med en rækkevidde på op til 20 meter og gør således nat til dag. Du kan styre Maginon IPC2 med enhver PC, bærbar, tablet-PC og alle smartphones med Android eller iOS-styresystemer. Indlæs kameraet blot via din browser eller de brugervenlige applikationer til Android- eller iOS-brugerflader, så får du fuld adgang til alle funktioner og kan give venner eller familie et indblik i kameraets optagelser. Bliv informeret automatisk på e-mail om hændelser. Når kameraet registrerer en bevægelse, sender det fotooptagelser efter eget valg til de tidligere indstillede e-mailadresser eller overfører billeddokumenterne til en FTP-server. Du bliver til enhver tid informeret om alle hændelser. Sikre dine personlige ejendele. Maginon IPC2 udendørs IP-overvågningskameraet, som giver dig det perfekte overblik.